ild i dig. Sådan der. Noget ild i dig. Halløj derude, og glædelig tredje søndag i advent. Dagens afsnit skal handle om kulde. Det er jo december, det er vinter, og det er ikke koldt. Så vi skruer op for varmen, og vi pakker os ind i varmt tøj for at undgå at fryse. Men hvor meget kulde kan vi mennesker egentlig klare? Hvor nedkølet skal vi være, før vi ikke kan klare det mere? Før vores krop simpelthen begynder at lukke ned, og vi dør? Ja, det er altså det, dagens afsnit skal handle om. Men inden vi for alvor går i gang, så vil jeg skynde mig at sige, at hvis du godt kan lide indhold fra videnskabens verden, så synes jeg, du skal tjekke Illustreret Videnskabs Digitale Univers ud. Jeg har smidt et link i beskrivelsen under videoen her, og registrerer du dig via det, får du altså 30 dages gratis adgang til alt, hvad der ligger derinde. Både på skrift og også på lyd. Der er virkelig meget fedt indhold at komme med efter, både på hjemmesiden og i mobilappen, så det kan jeg klart anbefale dig at tjekke ud. Men nu skal det altså handle om, hvad ekstrem nedkøling gør ved vores krop. Det er ikke nogen hemmelighed, at menneskekroppen ikke har godt af at være kølet ned i længere tid ad gangen. Kulde kan jo rent faktisk slå os ihjel. Et af de koldeste steder på kloden, det er Vostok på Antarktis. Her gør kulde på ned til minus 60 grader det livsfarligt at bevæge sig udenfor, hvis kroppen den ikke er pakket ind. For kulde kan jo som sagt have fatale konsekvenser. Ved minus 40 grader, der kan et menneske uden tøj på løbe en tur i omkring 3 minutter, inden det sådan for alvor begynder at gå galt. Men 3 minutter, så er vi altså også ved at have nået grænsen. Men udsættes huden for ekstrem kulde på under minus 60 grader, ja, så fryser den altså øjeblikkeligt, og cellerne dør. Og hvis hele kroppen den er blottet, ja, så vil personen under de her betingelser altså dø næsten med det samme. Og når det er så koldt, så kan det være svært selv med den rigtige påklædning at beskytte områderne omkring øjnene og næsen, som risikerer alvorlige forfrysninger. Men det er altså heller ikke kun på det ydre, hvor man kan risikere skader. Den her iskolde luft kan nemlig også gøre skade på både luftvejene og lungerne. Inuitter og andre folk, der bor i ekstremt kolde områder, de oplever faktisk relativt jævnligt skader på netop lungerne på grund af den her virkelig kolde luft. Forskere, der arbejder på Antarktis og lignende, ja, de trækker derfor ofte vejret gennem en form for snorkel, som løber inde under frakken, så luften simpelthen bliver lunet en smule af kropsvarmen, inden den ryger ned i luftvejene. Men ud over kulden i sig selv, så er der altså en ting, som kan gøre det hele meget værre. For selvom termometeret det måske bare viser et par minusgrader, ja, så kan vind altså gøre den følte temperatur væsentligt koldere. Og her er det, vi kommer ind på et begreb, som du muligvis har hørt om før. Det er nemlig noget, som vejrudsigter og meteorologer godt kan lide at snakke om, især når vi er her i vintermånederne. Det er den såkaldte chillfaktor, eller kuldeindekset, som angiver, hvordan blæst får det til at føles noget koldere, end det rent faktisk bliver målt på et termometer. Effekten her, den opstår, fordi vores krop faktisk opvarmer luften lige omkring os, og danner en form for isolerende lag. Men hvis det her lag, det bliver blæst bort af vinden, ja, så afkøles vi altså hurtigere, og huden bliver koldere. I en storm, der vil minus 20 grader således være lige så farlig som minus 40 grader i vindstille vejr, så det har altså en rigtig stor effekt. For at overleve kulden er det også fuldstændig afgørende at holde sig tør, fordi kroppen den afkøles langt hurtigere, hvis tøjet det er vådt, eller hvis man for eksempel er våd af sved indenunder. Men hvad er det så helt præcis, der sker, når kroppen for alvor begynder at blive afkølet? Jo, vores kropstemperatur er jo som udgangspunkt omkring de 37 grader. Og det er når vi når under de 35 grader, at du for alvor begynder at blive påvirket. Og det bliver altså kun værre, hvis temperaturen den bliver ved med at falde. Og hvis vi her starter med at se på en kropstemperatur mellem 32 og 35 grader. Det er det, vi vil kalde for en mild underafkøling. Her vil dine muskler begynde at ryste for at producere varme. Din hjerterytme og dit blodtryk stiger, og din vejrtrækning bliver hurtigere. Dit blodsukker bliver forhøjet, da glukose det forbrændes langsomt. Og din hud den bliver bleg, da blodårene trækker sig sammen. Og hvis vi så lige går et skridt længere ned, nemlig til en kropstemperatur mellem 28 og 32 grader, så er vi der, hvor det hedder
en moderat underafkøling. Nu begynder dine muskler at ryste voldsomt. Dine arme og bens bevægelser er nu langsomme og ukoordinerede. Din hjerne bliver forvirret og reagerer langsomt. Dine læber, ører, fingre og tæer bliver blå, fordi blodtilførselen næsten stopper. Og så tager vi lige et skridt endnu længere ned, nemlig til en kropstemperatur mellem 20 og 28 grader. Her er det, det hedder en alvorlig underafkøling. På det her tidspunkt, der er dine muskler holdt op med at ryste. Dine arme og ben, ja, det at gå og bevæge sig generelt, det er næsten umuligt. Din hjerterytme og dit blodtryk falder, og din vejrtrækning bliver langsom. Du begynder at lide af hukommelsestab og bliver meget omtåget. Det er meget svært at tale, og din hud bliver blå og opsvulmet. Ja, det kan altså have seriøse konsekvenser, sådan en alvorlig underafkøling. For det første, som jeg lige nævnte, så kan man få alvorlige forfrysninger i sine lemmer, altså især i fingre, tæer, læber, ører osv. Men i yderste konsekvens, så kan nedkølingen altså også gøre skade på de indre organer. Og det kan altså resultere i alt lige fra nyresvigt og blodpropper til hjerneskader og hjertestop, og jeg er altså i sidste ende død. Ja, det var altså en knap så mundt at snakke om, hvordan vores krop den reagerer på at blive kølet meget ned. Heldigvis så kan vores krop jo holde til en del, men bliver den kølet meget ned og kølet ned for længe, så er det jo altså, at det begynder at blive farligt. Til gengæld så kan det, at kroppen bliver kølet meget ned, faktisk også beskytte mod skader, sjovt nok. Og der er eksempler på, at man har varmet en person op, som har været ekstremt nedkølet. Og når man så har fået varmet den her person op, som man troede var død, ja, så får man lige pludselig livet personen herop, uden nogen varige skader. Så det kan altså også forekomme. Og med den her lille positive krølle på halen, så var det alt, jeg havde til dig i dag. Jeg håber selvfølgelig, du nød dagens video. Hvis du gjorde, må du endelig kyle et like efter os. Det ville jeg selvfølgelig blive utrolig glad for. Følg kanalen, hvis du ikke allerede gør det. Og måske kan du også overveje at blive medlem af vores medlemsklub. Det er der allerede en hel del, der er blevet, og det synes jeg er virkelig, virkelig fedt. Det kan du blive ved at trykke på den der blive medlem-knap, så kan du også se, hvad det egentlig indebærer og hvad du får som medlem. Og så vil jeg egentlig bare ønske dig en rigtig, rigtig god tredje søndag i advent. Og som altid, sige tusind mange tak, fordi du så med. Vi ses!